sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en par 2 af udlæg og dans drinks med min ven Ebbe. Jeg har Rune og Esben, de er virkelig gode venner, og vi leger tit sammen op i skolen. Og ja, så vi skal ikke kun have én ting i. Og så sidste gang, tog jeg lige min hunde lige billed. Hæ? Du hoster en lille glas. Så har vi min telefon. Pepsi Max. Ja, så det er en rigtig telefon, se. Hun har Minecraft. Jeg går hele tiden ud af billedet. Gå væk. Okay. Så, hvem starter? Skal vi sige, du starter? Ja. Yeah. Okay. Siri, vælg et tal fra 1 til 10. Resultatet er 5. Ketchup. Nej. Ikke ketchup. Ja. Vi skal jo gøre det, det er en udfordring. Meget dårligt. Så der er det fint, det er fint, Esben. Ja, ja. Vi skal ikke have så meget. Så ketchup. Vi skal ikke have for fordi vi skal jo ikke... Jeg kunne godt. Vi skal jo ikke drikke det af sådan et her stort glas, altså. Det drikker fedt. Så... Nu er det mig, og ketchup skal selvfølgelig tilbage. Sige nu et eller andet 8. Ja. Vælg et tal mellem 1 og 10. Sit up! Det er dårligere. Det kan selv tape mod. Det var kun en dråbe. Okay, så. Ej, det er så måske lidt mere. Kom nu. Kan bare sådan her. Så det er jo så synd om alle sammen. Aha, det er nok. Det er min livret. Sige nu. Lige sige. 2. Jeg får et fødetræk. Siri, vælg et tal mellem 1 og 10. Svaret er 6. Pepsi Max. Så åbner hun Pepsi Max. Kom nu. Jeg håber ikke, jeg flækker min negle. Det håber jeg. Jo, det gjorde jeg ikke. Sådan der. Pepsi Max og ketchup ad. Det siger jeg allerede inde i mit hoved. Jeg kan ikke have Pepsi Max. Siri, hvad er tal mellem 1 og 10? Svaret er 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er forfærdeligt. Er der overhovedet mere tilbage? Lort. Det er ikke sådan, man gør. Det er nok fint. Det er min og fløde is. Altså, sådan er min dreng ser ud. Ja, det er den. Han får lyst til at æde den. Min lille er bare rent fløde. Okay, så er det der. Vælg et tal mellem 1 og 10. Svaret er 2. Ej! Yes! Yes! Du skal have mega meget af det. Ej! Jeg skal lige... Sådan, du banker ned i dit eget fjæs, og du kan hoppe hurtigt. Er det nok? Ej, lige med sådan nogle små orme-agtige. Jeg må se. Det dufter af Pepsi Max. Det ligner sådan nogle... Ej, det bevæger sig rent faktisk. Det smager jo helt fint. Ej, det ligner sådan nogle chili. Det kan man godt sige. Jeg håber virkelig, at jeg får den der. Det håber jeg. Siri, fælg et tal mellem 1 og 10. Det er 3.
ristet løg. Åh, det er jeg glad for. Jeg elsker ristet løg. Ej, vil jeg vælge på det. Gårdhøde. Sigt. Gengæld har jeg noget flydende i, det har du ikke. Til sidst skal man vælge en af de flydende ting at putte i. Og jeg skal lige have lidt mere. Gårdhøde. Du spiser. Så putter vi også den væk fra dig. Det er så min. Det er så min. Små orme i. Jeg synes, det tager orme. Hvad bliver tal mellem 1 og 10? Det er 10. Vand. Yes. Yes. Ej, den sprøjte. Vand smager af vand. Og vand, det er ikke så meget. Der skal også være plads til noget. Ej, der skal nok kældes lidt ud. Du spildte. Heldigvis. Det var kun restløg. Og dem æder du. Okay. Så. Siri, vælg et tal mellem 1 og 10. Det er 4. Mælk. Mælk. Jeg hader mælk. Mælk. Altså, det er så min drink. De ligner noget fra McDonald's. Får du hele så drikke her? Det ligner, ej, det er en smoothie, faktisk. Men det er samme smoothie. Vælg at tale mellem 1 og 10. Du skal... Ikke ketchup! Nej! Er du klar? Ketchup. Det ligner, der er en hjerne nede i. Ja. Til sidst, så tager jeg en skæv. Vælg et tal mellem 1 og 10. Du sagde ikke noget. Vælg et tal mellem 1 og 10, bitch. Det er 3. Det er rent. Tak. Nej. Jeg begynder at have fire. Det er mit. Ja, og alt det der er dit. Luxus live. I kan se det dernede. Vælg et tal mellem 1 og 10. Resultatet er 4. Mælk. I kender det. Okay, jeg kan ikke få mælk i mig. Hvad ligner det? Ligner pis. Ej, I skal lige se noget. Ormefoder. Okay. Så der var syltetøj. Vælg et tal mellem 1 og 4, bitch. Nej. Her er hvad? Vælg et tal mellem 1 og 10, bitch. Her er hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 10. Her er hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 10. Resultatet er 5. Gæt jo. 1, 2, 3, 4, 5. Hun har slet ikke gang til 6, 6 eller 1. Jeg har lidt ketchup. Og du gav mig 1000. Jeg kan godt lide ketchup. Ja. Okay. Vil jeg tage mellem 1 og 10? Det er 4. Mælk igen næsten. Ej, jeg tror, vi tager mælken ud. Ja. Og vi kan også godt have lidt mælk fra. Ja, sådan. Det er nok. Jeg har også gerne fået her brug for rigtig. Ja. Hvilket tal mellem 1 og 10? Det er 3. Gæt jo. Nej. Ej, men nej. Det skal ikke gæt. Vi fjerner restet ud døg. Det har du også nok af. Okay.
Vælg et tal mellem 1 og 10 og ikke sluk igen. Det er 6. Okay, 2. Det er 4, 5, 6. 11. Nej. Jo. Ja. Jo. Nej. Lidt værd. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Er Pepsi Max med? Ja. Ja. Det er nummer 4. Vælg et tal mellem 1 og 10. Resultatet er 41. Vælg et tal mellem 1 og 10. 1. Det er snart. Det er mig. Okay, det kommer. Det er mig. Yes. Du har noget kvæl til det. Jeg har også brug for noget kokosmælk. Gak i låget. Det der, det ligner et eller andet. Det ligner sne. Buffet. Hvis Kulborg ser den her video, så er du pæn. Okay. Vælg et tal mellem 1 og 10. Her er, hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 10. Forstår du ikke skid? Her er, hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 10. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå, vælg et tal mellem 1 og 6. Her er, hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 6. Resultatet er 3. 1, 2, vand. Nej. Nej. Jo. Jeg vil ikke have vand. Skal du? Jeg kan ikke lide vand. Så du skal have vand. Nej. Jo. Nej. Jo. Lille kænguru. Hvad er det, hvor du? Vælg et tal. Et magisk tal mellem 1 og 6. Her er, hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 6. Svaret er 6. Nej, 1, 2, 3, 4, 5. Bitch! Bitch! Kevin, jeg skal kun have en meget lille bitte klat. Lille bitte klat. Vælg et tal mellem 1 og 10. Det er 18. Yes! Det er godt klart. Vælg et tal mellem 1 og 10. Interessant spørgsmål. Vælg et tal mellem 1 og 6. Her er, hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 6. Resultatet er 3. Vand. Vand er uendeligt. Okay, vi siger bare vand. Vælg et tal mellem 1 og 5. Her er, hvad jeg fandt. Vælg et tal mellem 1 og 5. Det er 3. Ja, det er din. Så fik jeg det nu. Hvorfor så? Så svælg jeg et tal mellem 1 og 5. Svaret er 6. Jeg siger 1 og 5. Hun siger 1. Vælg et tal mellem 1 og 5. Det er 3. Ebbe. Ja. Det gang får jeg et eller andet problem. Ej. Og grunden til, at det er blandet rundt, det er fordi, at man kan ikke finde ud af at stille det på den rigtige. Esben, hvor du meget det her i? Videoen har været 15 minutter og 33 sekunder. Så er det fint. Og jeg tænker så set, at det var det for... Ej, vi skal lige smage på den. Ja, men vi skal jo lige røre rundt. Vi skal lige røre det. Der er en hyggepik. Det ligner rigtig bare det kaffe. Ej, vis lige til kameraet, det ligner kaffe. Det er kaffe.